Til det skarpe øje, korrekt, jeg har klædt om. Jeg har klædt om. Nej, hvor var det her fantastisk. Det vi lige skal huske, det er jo, at vi er så heldige, os solister, at få lov til at komme som... Nej, jeg skal ikke med futter i dag, da. Men tak for tilbuddet. Du har også en søde lille hat med til mig, kan jeg se. Nå nej, det skal på hovedet. Nå, men mine damer og herrer, det er jo det der med, da jeg lige hørte det her, vi er jo gæster. De her, som jeg bliver ved med at sige, de er jo stjernen, ikke? Og det at høre jer i sådan et nummer her, hvor det er jer, der er den. Og hvor man hører alle de der små puff og bird og dit og hvad I nu har af sjove lyde rundt omkring plantet. Det er fuldstændig fantastisk. Det er fantastisk at stå og lytte til. Skal vi ikke lige give dem en ekstra hånd? Odense Politiorkester. Hele vejen. Og ved I hvad? Jeg ved ikke, om I havde den samme. Jeg stod lige derude og lyttede. Og så til sidst, så synes jeg, der gik sådan lidt... Det er jo et nummer fra en animationsfilm, der hedder Polar Expressen, som kom, jeg tror det var julen 2009, som også havde Tom Hanks med. Og det var en fantastisk nærværende film, og så ledsagte det her smukke musik. Men jeg synes, at her til sidst, der mindede det lidt om sådan en gammel western musik. Der gik sådan lidt western i det. Og lige pludselig så kunne jeg lige pludselig se John Wayne. Jeg kunne lige pludselig se John Wayne, og kan I ikke huske det der med, der til sidst, når han havde dræbt alle, der var værd at dræbe i hele omegnen, så sluttede filmen med, at han red ud i solopgangen. Og så var billedet her, og så var det ledsaget af Odense Politiorkester. Og så kan I huske det, så lukkede billedet bare. Det lukkede, og så kom der lige en krage ind og satte sig på hans skulder. Og så lukkede det, og så var John Wayne taget hjem, og så har det været en fantastisk western. Det var lige nøjagtigt det, der skete, da jeg hørte det her musik. Nå, vi er præcis. Jeg håber, I har haft en god pause. Jeg synes, vi sluttede fantastisk. Du og kanon, Jørgen. Helt kanon, virkelig. Du sluttede rigtig godt. Vi skal nu over til Poul Henningsen og Kai Normann Andersen i De Korte Liv. Det skal vi have med vores dejlige nytårskor. Det er jo en klassiker, Kai Normann Andersen. Hvor er det skønt, at der også er plads til det. Mine damer og herrer, under ledelse af den kære Louise, tag godt imod nytårskoret med trio. Because
Tusind tak. Det var også ikke mig. Nå, skid nu med det. Du har smidt jakken der, Vestbo. Ja, det blev lidt for varmt der. Jeg kan godt se, du har også fået spottet, kan jeg godt se. Det går faktisk ikke, det skal vi lige have lavet om på. Nu skal vi jo høre. Jeg gik ind her sammen med Per Hyttel. Per Hyttel er jo ud over at være en umådelig dygtig. Nu begynder han at grine. Det er fordi, at vi danskere er ikke så gode til at modtage ros. Så derfor så vil jeg lige bruge de næste kvarters tid på det. Per Hyttel voksede op i... Og så endte han her. Og resten kan I købe i bogform efter koncerten. Og den er spændende. Kun 1118 tætskrevne sider. Nej, det er en fornøjelse, Per. Det er en fornøjelse. Du holder godt styr på tankeren her i orkestret, så det er en fornøjelse at arbejde sammen med dig. Og så har du jo altid et dejligt humør, og det kan vi godt lide. Og et dejligt humør, tror jeg også, de to herrer, der skrev den næste sang, havde. For det tror jeg, de blev nødt til, for de har arbejdet sammen mere eller mindre hele deres liv. Jeg har nemlig den store fornøjelse at få lov til at synge sådan en rigtig musical-klassiker. Og det er fra en musical, der hedder Chess. Og den hedder Anthem, den jeg skal synge. Og den er skrevet af Bjørn og Benny fra ABBA. Sammen med Tim Rice, der var og er Andrew Lloyd Webbers lyrist. Så mine damer og herrer, her kommer Anthem.
Michael Vestbo. Giv en varm hånd til Simone. Hun har også klædt om. Wow, var det ikke fantastisk? Ej, jeg har simpelthen gåshud over hele min krop. Det kan altså bare noget. Og så vil Lua jakkesæt. Er det ikke rigtigt? Jo. Ah, men altså, hvis jeg skal sige et eller andet, der er virkelig lækkert, så er det sådan en hvid skjort, sort eller bordeaux-rødt. Er det ikke rigtigt? Det kan altså også noget. Nå. Jeg har fået lov til at komme og synge en rigtig lækker gospelsang for jer. Og jeg får hjælp af nogen, der er fuldstændig fantastiske derom. Så det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Den hedder Joyful, Joyful. Joyful, joyful, Lord, we adore thee. God of glory, Lord of love. Hearts unfold like flowers before thee. Hail the as the sun above. Melt the clouds of sin and sadness, drive the dark of doubt away. Give us immortality, fill us with the light, fill us with the light. With the land. Hey, clap. Of day. Joyful, joyful, Lord, we adore thee. God of glory, Lord of love. Hearts of fall like flowers before thee. Sadness, drive the dark of doubt away.
So I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And tusind tak. Mange tusind tak. Ære være hendes minde, Whitney Houston. Tusind tak. Nu kommer der vist noget helt af det. Fordi det er nemlig det der med, at du er så sej, og du er så dejlig, og du synger så godt. Og nu stopper jeg dig lige, og det er skide irriterende, at vi stopper. Jeg ved det godt, for du skal bare hurtigst muligt ud og lige lave noter. Men der er ikke så mange noter, fordi man skal jo huske på, hver gang der er nogen her i verden, der åbner munden og synger I Will Always Love You, når det nu ikke er Whitney, for hun kunne ikke komme i dag, så er det jo, hvor man sidder og siger, hvordan er det, og er det lige så godt, og er det ene eller det andet. Det her, det var simpelthen fantastisk på Sandra Els og Elf og Port og Bort.
bedste båd. Det var fuldstændig fantastisk, Sandra. Hold kæft, hvor var det godt. Sandra Elstrøm, mine damer og herrer. Tusind tak. Jeg har det på samme måde, når jeg skal synge Rudolf til julekoncerter. Der ligger et enormt pres. Det er et andet form for pres. Det er mere et pres om at synge de rigtige ord i alfabetisk rækkefølge. Det går jo ikke at synge. Der er rådyr og dådyr. Det går ikke. Det er for, man skal synge dådyr først, fordi D kommer før R. Vidste du det? Mine damer og herrer, jeg skulle egentlig slet ikke have været inde nu, men det gjorde jeg lige, fordi jeg kunne mærke, det var det rigtige at gøre. Også fordi jeg kunne mærke, Per han stod og blinkede til mig, og så tænkte jeg, jeg kommer lige ind og siger, jodl læg, jodl hud, hytten så smut. Ikke? Og så tænkte jeg, at vi skal nemlig til noget specielt nu. Det er, at vi skal have sådan en 3 minutter med det, vi kalder mini-østrisk ølfest. Fordi der går sådan lidt partystuben med de svans und de kleine svejnerei med de steife über flygsigkeit gewesen. Nu. Aus Kaiserslautern. Det sker nu, mine damer og herrer. Det betyder, at man gerne sådan måske må lige vil tage fat i hinanden. Og det betyder hernede, kan jeg se, der er nogen, der har drømt om at tage fat i hinanden hele første halvleg. Og nu kommer chancen. Så det er sådan lige det, vi kalder et diskret vuggen, måske lige med en blød hofteskål fra side til side. Men det ligger op til det. Det hedder Dansk Party nummer 2. Etteren var simpelthen for voldsom. Så vi går direkte på nummer 2, mine damer og herrer. De har snakket om etteren til frokost, jeg har godt set. Det var simpelthen for voldsomt. Det var bare noget, det var noget med trin og sådan noget. Det var for voldsomt. Mine damer og herrer, giv mig lige en stor hånd. Dansk Party nummer 2, mine damer og herrer. Oh,
Var det ikke godt? Jeg sagde det jo. Det var bare godt. Bare vent til næste år, der kommer træerne. Det bliver rigtig, rigtig godt. Næste år, det bliver en kanonkoncert, der kommer vores skønne kollegaer Anne Herdorf og Rasmus Krogsgaard. Det bliver simpelthen så godt. Der vil vi komme os, tror jeg. Der vil vi komme os. Hvis de serverer de der frikadeller, så kommer vi. Det gør vi. Nu skal vi have en klassiker, som vi kan jo ikke rigtig præsentere noget musik, som I ikke rigtig kender, fordi det står jo i programmet. Men en af de fantastiske ting ved at være den alder, som jeg er, og det er jo lige omkring. Ja, lige der omkring. Og det er, at jeg var med, da der kom MTV. Og den her video med Elton John og George Michael, det var sådan en stadionkoncert, for vi skal have Don't Let the Sun Go Down on Me. Og det var sådan ret skelsættende. Og allerede da jeg hørte det tilbage i 1900 og et eller andet 80'erne engang, min første tanke, da jeg hørte det, det var, hvordan må det vil lyde med Odense Politiorkester. Og her mange år efter får jeg nu mulighed for at få lov til at prøve det af. Så mine damer og herrer, forestil jer, vi alle sammen er ude på det her store stadion, og nu er vi klar. Her kommer Don't Let the Sun Go Down on Me. Can find no more of your darkness. All my pictures seem to fade to black or white. I'm growing tired and time stands still before me, frozen here on the ladder of my mind. Much too late to save Mr. Martin Sennaby.
sang her, hva? The sun going down on me. Klasse, Morten. Hold nu fast, hold nu fast. Tusind tak skal I have, og jeg kan fortælle jer derfra, hvor jeg står, der er altså noget helt særligt over at synge en sang om solen, når man står på scenen med en vaskeægte stjerne. Jesper Lundgaard, mine damer og herrer. Det var forberedt, den der, det var forberedt. Ja, den kom lige, den fandt jeg lige på. Ja, nu har vi fået sendt Jesper ud, fordi nu skal vi sådan lidt ned på jorden igen. I mange forskellige forstande, faktisk. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske den Charlie Chaplin-film, der hed Diktatoren. Der er sådan en helt magisk scene, den står lysende klart for mig, hvor han sådan inde i sit kontor spiller bold med jorden i form af sådan en kæmpestor jordklodeballon. Den er helt magisk, den her scene, den har altid, den har printet sig ind. Og det er lidt det billede, jeg har så bare med en snor sat i den her kæmpe ballon, til den næste sang. Den hedder nemlig I've Got the World on a String. Hey Gordon, come on and swing. Uh-huh. Looks like you've got the world on a string. I've got the world on a string. I'm sitting on a rainbow. I've got the string around my finger. Oh, what a world, what a life. I'm in love. I have a song that I sing, and I can make the rainbow anytime I move my finger. Oh, lucky me, can't you see? I'm in love. Life's a wonderful thing. As long as I hold that string, I'd be a silly so-and-so if I should ever let it go. I've got the world on a string, I'm sitting on a rainbow. I've got that string around my finger. A wonderful thing. As long as I hold that string, I'd be a silly so-and-so if I should ever let it go. I've got the world on a string. I'm sitting on a rainbow. I've got that string around my finger. What a wonderful thing. All right. When you got the world on a string. Tusind tak. Tak skal I have.
Hej igen. Og nu siger vi igen, fordi vi faktisk kommer til et ret specielt tidspunkt for Sandra og mig, fordi vi skal faktisk til at sige noget, der minder om hej for sidste gang. Vi har jo været så beæret at være faste solister med det her fantastiske orkester igennem flere år. Jeg har fået 3 år. Hvor mange år har du fået? 4 år. 4 år til dig. Mm-hmm. Og nu er vi kommet til det tidspunkt, hvor vi skal synge vores sidste sang sammen med Odense Politiorkester sammen. Så må vi ikke godt bruge den her lejlighed til lige og på vores vegne, og måske vi er med til at hjælpe os, til at sige tusind tak til Odense Politiorkester, mine damer og herrer. Og man ved jo aldrig, hvad der sker, så vi er ikke sådan rigtig klar til sådan at sige farvel. Farvel, nej. Nej, ikke sådan farvel. Så derfor så vil vi ikke synge en farvelsang, nej. Men vi vil synge en godnatsang. Vi tager en godnatsang i stedet for. Jeg sætter mig på kanten af din seng, og du ler til mig. Verden svinder ind til ingenting, når jeg ser på dig. Du ligger ligesom huset stille, og virker ubeskrivelig lille imellem dine mange sjove dyr. Men i drømmelejen finder vi to vej ud mod nye gensyn. Thank you.
Hvor er det skønt at se et orkester med så gode hattehoveder. Og jeg kan se, at nogen absolut ikke har taget den hat på frivilligt. Men skidt nu med det, men jeg vil sige, hvis jeg lige sådan kigger rundt, så har vi en klar vinder dernede, ja. Hvis du lige vil rejse dig op, der er en pose Haribo. Ja, det er vinderen. Ingen tvivl om det. Hvad man ikke kan få i hende som årets. Nå, mine damer og herrer, nu er vi jo faktisk der, hvor vi skal til at sige tak for i dag. Men som jeg indledte med at sige her tilbage, da klokken den var lige om 3, det er jo det fede ved at lave koncert med stopur. Så kan man kigge op. Jeg mener, vi starter 15.03. Så vi har været i gang et stykke tid, og hvor er det skønt. Men det er jo, at det er traditionernes fest, og traditioner skal man holde i hævd i en verden, som er voldsomt foranderlig. Så nu starter vi med en af dem, tak for alt i det gamle år, som er i jeres program. Jeg håber, I vil synge med. Jeg er sikker på, at vi får lys i salen, så alle kan se. Og så synger I af Carstens Bjæl, og så synger vores kære Morten for her på første vers. Der var I. Ej, hvor er det godt. Kom, lad os mindes året, der svandt. Jeg husker kun de gode stunder. Det var næsten rigtigt. Glem, der var bitre timer iblandt. Husk kun de gode stunder. Var jeg urimelig, ved jeg, min ven, at du vil tilgive igen. Tak for alt i det gamle år. Tak for hele min ferie. Tak for din forståelig år. Hvad der muligt er tvær. Nu når rådhusets klokke slår, er en ny dag på vej. Tak for alt i det gamle år. Tak for alt, tak for alt.
dejligt at se, og jeg kunne se, at du fik lov til at holde hende under, og du blev bare så glad. Og så slukkede lyset, fordi lige om et øjeblik skal det tænde igen. Og sådan kan ting jo foregå og som i denne tekniske verden. Fordi en af de ting, vi selvfølgelig ikke kan lave nytårskoncert ud, det er jo sgu gamle venskaber inden for gå. Der er et eller andet over den der. Det, der undrer mig selvfølgelig, vi er på ved Middelfart i dag, der kunne man måske godt have lavet lidt en fynsk udgave. Eller hvad? Det kan man ikke. Det skal man ikke lade om. Der var den. Jeg kan huske en gang, jeg lavede Dejligere Jorden i Destur. Det var første og sidste gang. Det skal man ikke pille ved. Og jeg fik svaret der. Skal vi lave en fynsk? Det skal du ikke, Lundgaard. Det er fint. Tak for i dag. Så nu laver vi den på den version, vi altid har lavet den på. Så, og vi skal jo synge alle vers. Og I ved jo, hvad der sker til sidst. Og op og stå, og det hele. Også dig, Johannes. Ikke også? Du sidder så fint derovre med det gule føreslips fra Tour de France. Alt er godt. Du ser skarp ud, det må jeg sige. Det gik godt. Jamen, er I klar på det? Og teksten er endnu en gang i jeres små programmer. Og i min lov. Yeah.
Tusind tak, mine damer og herrer.